Velkommen til Aarhus Skøjtehal. Lad os gå ind for at se os om. Kom, derhen. Spillerne har faktisk prisen lige nu. Jeg er op til 6 minutter. Nu står vi her foran det allerhelligste ude på Aarhus omklædningsrum. Der er vi desværre ikke blevet tilladt adgang ind i den her omgang, men måske en dag vi ved. Det er også pingviner. Hej! Jeg håber rigtig meget på, at I kommer op på støtteholdet lørdag den 24. november her i Aarhus. Hej, mødt!